Efter 2. verdenskrig lå Tyskland i ruiner i Europa. De havde tabt hele krigen. Tyskland og Frankrig skulle være gode venner i Europa. De var bange for endnu en krig. Derfor lavede de en kul- og stålunion. Den skulle sikre, at handelen blev pissegod. Vi må sikre fred, det er vores nøgleord, sagde Jean Monnet. I Europa, Jean Monnet var vigtig for EU. Afskaffelse af grænser, toldmure og hindringer i Europa. Romtraktaten blev meget vigtig. Frihandel mellem lande sikrede god økonomi i Europa. Andre lande vil pludselig også når det startede som FTA, som senere blev EF. Det skete, da det hele blev samlet i 57. Men EF havde modstandere, der ikke var med, som jeg kendte. I Europa så blev EF senere til EU. Det oprettede euroen som fælles møntfod i Europa. Den skulle styrke det indre marked. EU er en union, der har fået meget magt. De styrer landene gennem deres fælles pagt. Mange synes ikke, de skulle have så meget magt, men sådan er det i Europa. I Europa. I Europa. I Europa. Vi skal stemme om jeres magt. Europa. Vi skal stemme om jeres magt. Europa. Vi skal stemme om jeres magt. Okay, sidste gang. Ja. Europa. Vi skal stemme om jeres